Hej, og velkommen til tredje del af Bekhoff Danmarks tutorial guide til databasekommunikation. I dag, der skal vi kigge på stored procedures. Hvad er det for noget? Hvad er smart ved dem? Hvad kan der være af ulemper ved at benytte sig af de her stored procedures? Og hvordan hænger det sammen med vores PLC-kode? Hvordan kan man kommunikere med de her stored procedures ned fra PLC'en? Der vil være noget diskussion, som sagt, af fordele og ulemper. Der vil også være noget visning af, hvordan kan man autogenerere i hvert fald et udgangspunkt til sin PLC, sådan at man ikke skal starte fra begyndelsen af. Hvis vi kigger lidt på vores eksempel, det er samme eksempel, jeg bruger fra mine to andre videoer, så det vil jeg lige hive frem. Og til at starte med, der synes jeg lige, at vi skal tage et kig på vores databasedel, hvor vi har de her stored procedures defineret. Jeg har tre stored procedures defineret herover. Jeg har en getID range, som henter et interval af ID'er ud af vores database. Så har jeg en put entry, hvor jeg kan tilføje noget ny data til min database. Og så har jeg en update ID, hvor jeg kan gå ind og rette noget af den data, der allerede ligger i databasen. I den her video, der vil jeg fokusere primært på den her get ID range. Og hvis vi kigger på den procedure, så er den defineret med to inputs, et start ID og et end ID. Og det en stored procedure så gør, det er, at den går ind og tager de her inputs, og så laver den automatisk de her inputs om til en gyldig SQL-kommandostreng. Og det er en af fordelene ved at gøre det på den her måde, det er, at man flytter simpelthen ansvaret for at holde styr på, om ens SQL-kommandostreng den ligger i PLC'en eller ej. Fordi hvis du laver en SQL-kommandostreng nede i PLC'en, og så bruger vores funktionsblok til at sende den op til databasen, det kan man sagtens, men det kan være lidt halvbesværligt at holde styr på sin SQL-streng nede i PLC'en, fordi strengmanipulation kan være lidt omstændigt. Så på den her måde, jamen, så lægger du egentlig ansvaret for, at din SQL-kommando den er korrekt. Den lægger du op til din databaseadministrator, og så kan du selv holde styr på din PLC-kode, hvor du så bare skal holde styr på, at de inputs, som du kalder dine stored procedures med, at de også stemmer overens med det, der er defineret i databasen. Det gør så også, at man på forhånd imellem sin database og sin PLC, der kan man aftale nogle snitflader, hvor man så kan forberede de her stored procedures og forberede de hvad skal man sige, parameterinput, der skal være til de her kald. Derudover så giver det også mulighed for, at man kan splitte arbejdsopgaverne op, sådan så du rent faktisk har en, der bare tager sig af databasedelen, og en, der bare tager sig af PLC-delen. Og så som nævnt, så har vi også mulighed for, fra vores query editor, at autogenerere noget kode, sådan så du ikke skal starte fra helt fra bunden af, når du skal lave din PLC-kode til at kommunikere med sådan en stored procedure. Der er selvfølgelig lidt ulemper ved det her også, og det er, at jamen, det kan være noget mere omstændigt at lige hurtigt prøve nogle ting af, fordi du har ikke længere din SQL-kommando ned i PLC'en, som du bare lige kan lave om, og så prøve af, jamen, der skal der noget kommunikation op til den, som varetager databasedelen af projektet. Fordi hvis man laver kommunikation via stored procedures, jamen for at du kan lave om i SQL-kommandostrengen, så skal du selvfølgelig op og lave om i din stored procedure. Men hvis vi tager et kig på vores PLC-projekt, fordi nu har vi de her stored procedures defineret allerede, så kan jeg åbne min query editor. Det er vores bedste ven, når vi taler databasekommunikation, fordi det er her, hvor vi kan få lov til at afprøve alle de ting, som vi godt kunne tænke os lige at verificere, om det virker, før vi går ned i PLC'en. Og som jeg fortalte i min sidste video, så er det vigtigt, at vi her lige vælger det rigtige target. Og så kan vi se her, at den har fundet nogle forskellige tabeller, som jeg har liggende i min database. I den her video, der vil jeg koncentrere mig om de her stored procedures, som jeg kan åbne for her. Og i det her vindue, der kan man se her, at jamen, den har fundet tre stored procedures, og de svarer til dem, jeg
havde defineret over i min database. Og her der vil jeg så fokusere på min getID range. Og der vil jeg selvfølgelig gerne lige verificere, at hvad skal man sige, det input, som jeg skal give til min stored procedure, at min PLC kan genkende det ordentligt. Og det gør jeg ved først at vælge proceduren, og så vælger jeg den her, som siger get procedure schema, så får jeg indlæst, hvad kan TwinCat se, at den her stored procedure har som et input. Og den finder sørge med, at der er et start ID og et end ID. Og det svarer også til det, jeg havde defineret over i min stored procedure. Så vil jeg selvfølgelig også gerne, i og med at det er en get-kommando, så vil jeg også gerne finde ud af, hvad får jeg så tilbage igen fra min database. Og der kan jeg trykke her, get result schema. Her der får vi en warning, og den her warning går ud på, at for at TwinCat kan aflæse det her result schema, så er vi faktisk nødt til at udføre den her stored procedure først. Så længe det bare er en hent data ud af databasen kommando, så er der ikke de store problemer i det, og man kan bare sige OK. Man skal være lidt mere varsom, hvis det er en eller anden kommando, som går ind enten og opdaterer eller skriver til databasen på anden vis som et led i sin procedure, fordi TwinCat er nødt til rent faktisk at kalde den her procedure for at få resultatdelen af den her stored procedure tilbage igen. I det her tilfælde der har vi ikke nogen problemer, fordi det er bare en hent data ud af databasen procedure. Så vi trykker OK, og så kan vi se her, at vi får tilbage et ID, navn, value og en active angivelse. Og det er sådan set også det, jeg forventer, fordi det er det, jeg ved, ligger i min database. Jeg ved så, at min sidste variabel her, active, at det er en boolean, så den går jeg lige ind manuelt og laver om. Og nu er vi sådan set egentlig klar til at prøve at afprøve den her stored procedure fra min query editor. Og det gør jeg ved at skrive nogle værdier ind i min input parametre. Og der vil jeg gerne prøve at hente fra ID1 til ID2. Og det er den her stored procedure, det er med start og end indekset i resultatet. Så jeg skulle gerne få to resultater tilbage, og det gjorde jeg sammen også. Og vi kan se her, at første resultat, det er indeks 1, som forventet, og sidste resultat, det er indeks 2, også som forventet. Nu vil jeg så gerne have det her ned i min PLC, og det kan jeg gøre ved at eksportere den her stored procedure som en funktionsblok. Og der kan vi se her, jamen vi får en funktionsblok ud af det, og vi får to strukturer. En struktur til min input parametre, og en struktur til min record results, som jeg får tilbage fra databasen. Og det virker sådan set også fint nok. Så det vil jeg gerne eksportere som en XML-fil. Det er en PLC Open XML-fil. Og den gemmer vi et sted, hvor det giver mening. Her er det roden af mit projekt. Og så kan vi sådan set lukke vores query editor. Så det vi skal have gjort nu, det er, at vi skal have importeret den her funktionsblok og de her to strukturer, som jeg lige har eksporteret. Og det gør jeg her ved at højreklikke og vælge Import PLC Open XML. Og så finder vi den fil, som jeg lige oprettede fra Query Editoren. Og her, der kan vi se, at den finder de her tre ting, som jeg forventer. En funktionsblok og to strukturer. Og det siger vi OK til. Så har jeg på bedste tv-kokvis snydt lidt og lavet noget kode i forvejen. Her der går jeg ind og bruger den funktionsblok, som jeg lige har hentet. Og den har et input, som hedder record start index, et timeout input og et execute flag. Derudover har den et output til det resultat, som den nu finder. Og så har den en parameter in-out værdi, som den kan aflæse dine input parametre på.
Og hvis vi kigger lidt på selve funktionsblokken, så er der nogle ting, jeg gerne lige vil sige om den, inden vi starter. Som vi kan se her, vi har den her record start index, og den er ret væsentlig, fordi som standard, når du hiver data ud af funktionsblokken, som vi så i query editoren, jamen så får jeg i det her tilfælde op til flere records tilbage, hvor jamen, afhængig af min indeksering, min start- og endindeks, så kan det være, vi ved ikke, hvor mange indekses vi henter tilbage. Og som default, den her autogenererede kode, den kan vise dig et svarindeks ad gangen. Og det er det her indeks, du angiver i dit input, at jeg vil gerne få vist indeks 23 ud af måske 50, du har hentet. Og så er det det indekseringsnummer af dit resultatarray, som du får tilbage fra den her funktionsblok. Det er relativt nemt at lave om, sådan så du kan få for eksempel 10 resultater ad gangen ud, i stedet for bare et enkelt. Det kan man gøre ved hernede i sit output. I stedet for at det bare er en enkelt ST, så kan man sige, at det skal være en array af de her record return strukturer. Og så skal man lige ned i sin kode også, hernede, hvor vi behandler resultatet. Der laver vi en read af mit resultat, hvor jeg siger, at jeg vil gerne starte ved mit record start index, og jeg vil gerne hente det her antal records. Der skal du selvfølgelig tilpasse den her talværdi med din array størrelse. Og så får du det antal ud, som din read-funktion nu giver tilbage, at den har modtaget fra databasen. I det her tilfælde, i det her eksempel, der vil jeg dog ikke lave om fra min standard, så der nøjes jeg bare med det her enkelte return index. Så hvis vi prøver herover, nu skal vi lige have lavet en build. Og så er vi sådan set klar til at prøve vores fuldstændig autogenererede kode af, for at se, om vi kan hente samme data ud, som vi gjorde fra vores query editor. Så jeg prøver lige at tage mine parametre her, og angiver samme værdi, som jeg gjorde op i min query editor, med en start 1 og end 2. Og jeg vil så gerne starte indeks 0, fordi i som standard, der er TwinCat 0 indekseret, og det er indekset af det svararray, jeg henter ud af min database, som jeg gerne vil hente. Så selvom start ID det er 1, så er det stadigvæk indeksen 0, der er det første punkt, eller det første resultat fra min database. Og det er det, jeg gerne vil hente ud. Funktionsblokken den virker ved en opadgående flanke på mit execute flag. Så for at hente en ny værdi ud, skal man lige toggle med execute-flaget. Så vi eksekverer min funktionsblok, og jeg har sørget med fået noget data tilbage. Og det var også det data, vi så før med ID1. Hvis jeg nu gerne vil have mit andet resultat tilbage, jamen så prøver jeg at sige, at jeg vil gerne hente indeks 1 i stedet for indeks 0, og så skal jeg lige vippe med mit execute-flag. Bum. Og det var sørme også det, jeg fik tilbage som, før i min query editor med ID 0, eller ID 2, og demo og 3,3. Så det var sådan set alt, hvad jeg havde i mit eksempel i den her omgang. Som altid, så kan du kontakte vores supportlinje her i Backoff Danmark, hvis du gerne vil have eksemplet. Det giver måske ikke så meget mening lige i forhold til stored procedures, da det hele det sådan set er autogenereret kode, men i tilfælde af, at du ikke har eksemplet i forvejen, eller du bare er interesseret i noget af det andet, som jeg snakker om i mine tidligere videoer, så er du altid velkommen til at kontakte os, og så kan vi sende projektet til dig. Og ellers, så vil jeg bare sige tak for den her gang, og så ses vi i næste video.